Ah, c'est ce que... Ja, så skal det endelig tid igen. Det er næsten 4 måneder siden, jeg sidst har været på fisketur, og nu bliver jeg sgu nødt til at komme afsted. Jeg tager en tur lokale ude på Enø, og har lige en kilometer, jeg lige skal gå. Og så kan jeg nemlig fiske baglæns tilbage imod bilen. Men det er simpelthen for lækkert vejr. Jeg har ikke så lang tid, men det gør heller ikke noget nu. Jeg er simpelthen nødt til at og få tæsket noget vand igennem, kan jeg mærke. Så jeg har ikke været afsted siden slut november, tror jeg faktisk, sidste gang. Så, og nu skriver vi 2. april. Så den her tur, synes jeg, er lidt tiltrængt. Så jeg håber, der er lidt flex på klingen. Og der er lidt fisk at få op i hånden. Men I kan jo følge med og se, hvad der sker. Så er jeg fremme ved startspottet. Og der er lidt højvande i dag. Den ligger plus 30 over normal vande. Og faktisk, den ligger plus 40. Jeg har taget min UL-stang. Nifods UL-stang, 2-12 gram. Og starter ud med en Slim 1, Snorbassen Slim 1. I, tror det er 11 gram, de her. Lidt af mørk farve, tænker jeg. Der må måske lidt børstor om i det. Så er det bare med at få tøret igennem. Men der er et godt stræk her tilbage mod bilen, der bare kan fiskes igennem og se, om vi kan finde et eller andet. Så det er jo bare at få lagt første raket afsted og se, om vi kan finde et eller andet. Og så forhåbentlig undgå alt for meget skidt i vandet. Det er desværre lidt det, der nogle gange ødelægger fiskeriet herude på Enø. Ja, der tit er meget drivende ålegræs. Men det ser ud som om, at det er fiskbart i dag. Jeg kan heller ikke rigtig se noget. Så nu er det bare at få tyret igennem. Jeg synes, det er perfekte forhold her. Det er ikke krystalklart vand. Der er lige sådan en lille toning i vandet. Det tror jeg faktisk kun er en fordel. Og der er heller ikke fuldstændig spejl. Der er lidt krusning, og der er lidt sidevind her. Så der er lige noget, der lige bryder overfladen. Så det er kun spørgsmål om, om vi kan finde fisk på pladsen. Det var de første 20 minutter, og første sådan, kan man sige, pynt, stræk, er affisket. Ingenting, ingen hook, ingen følger, ikke noget som helst. Så lige her virker det ikke, som om der er nogen hjemme på pladsen. Nu skifter, kan man sige, pladsen sådan lidt karakter. Nu bliver det en lille smule fladere her, og det bliver med ålgræsbælter i stedet for stenbælter. Så det kan være, det er den her vej, at de ligger og søger. Jeg skal i hvert fald lige have et skud nu. Jeg er ikke opgivet endnu. Der havde jeg faktisk et hug. Sådan halvvejs ude i kastet her. Det blev bare sådan noget pilleri på en eller anden måde.
skal lige have lidt flere skud her. Den ville sgu ikke rigtig sådan kunne mærke, det krillede ved den, og så kom der sådan to små hurtige nap. Men ikke noget, der er desværre blevet siddende. Så det kan godt være, at den lige skal have lidt mere kærlighed lige her. Der var følger. Det var så en 35 cm fisk, så. Men der er fisk her lige. Den var delt med ikke særlig stor. Men den var der. Pas på svanerne. Det var lige i den retning, at jeg havde et hug. Og hvor jeg så også efterfølgende her havde en følger, så... Ja. Jeg havde lige et hug. Og så lige spindstoppet her, så fik jeg en sko til at tage den igen. Dejligt. Jeg nåede lige at mærke et lille nap. Hjulede lidt hurtigt. Lavede lige spindstop. Og så sidder jeg faktisk en meget, meget flot havred på her. Over mål i hvert fald. Ej, hvor dejligt. Fantastisk. Flot, flot fisk her. Virkelig flot prikker på. Sådan lige omkring de... Jeg vil have skyde den til omkring 3-44 måske. Bum, stærk. Det er så sjovt på det her UL-grej her, ikke? Flot, flot fisk. Virkelig, virkelig flot marmorerede prikkerne nu. Den skal vi lige have styr på. Det tror jeg faktisk, det her det bliver en keeper. Så jeg lige har lidt mere fisk i fryseren. Men sgu en dejlig start på årets første tur, selvom vi er så langt henne i året. Fantastisk. Ja, den havde fuldstændig inhaleret den, så den sad faktisk nede i første gældestav. Krogen. Så den er nakket at tage med hjem. Det havde jeg egentlig også sådan lige første omgang havde regnet med, men den havde i hvert fald ikke, tror jeg, overlevet og blev sat ud igen, så. Men det smager jo også dejligt. Så det var dejligt lige at mærke lidt ruske kæmpe igen. Nå, der er hug igen. Der var lige et lille... Ja, ej, der var et så godt hug der. Det var ærgerligt. Der var lige igen to små nyk. Og et godt rive til sidst. Lille far. De kan godt lide det der lidt lange spindstop. Lige have den til at... prikke en gang, og så det er den lidt lange spændestop. Så havde jeg lige et hug igen her i det inderste af badekarren her. Sådan et kast her langs med kysten her egentlig. Der ligger sådan en sandplet her, sådan cirka 20 meter længere fremme, og så cirka 30 meter fra land. Og ude på den anden side af det der sandbælte derude, der er der sådan forholdsvis lavt, der ligger et lille dybt badekar, der var hug igen. Der er fisk inde i det eneste herinde nu, så skal vi bare lige have dem til at tage den. Kom så. Ja. En lille spicy en. Det er altså sjovt det her. Hold nu op. Ja, rolig nu.
når jeg skal afgrå den, den er ikke mere end de der 5-36. Men fin, fin fisk. Nå. Faktisk rigtig god kondi. Tyk, tyk, tyk fætter. Virkelig tyk. Fin fisk. Væk med dig. Vi prøver lige det inderste badekar en gang til her. Og se om der skulle stå flere. Det er sådan nogle små jumping jacksons. Men det var virkelig godt fedet op, må jeg sige. Ja, det er ikke rigtig givet noget her den sidste halve times tid. Der har jeg hverken været hug eller følger eller noget som helst. Jeg har sådan cirka 100 meter tilbage af strækket her. Og har fisket i cirka halvanden time, så man kan være heldig at få lige på det sidste stykke her, men ellers så blev det jo til en enkelt fisk over mål, som desværre havde fuldstændig slugt den indad til første gældestav, og så en trummelfed UM'er på de der 5-38 cm, som der virkelig var spral i. Så en dejlig og vækker tur, synes jeg, i solskinsvejret her i starten af april. Og dejligt at komme i gang igen i år. Nu håber jeg lidt, at jeg får lidt mere tid til at kunne komme afsted på de her ture. Så tak fordi I så med.